Hvad er ioniserende stråling? Her har vi amerikum. Amerikum er grundstof 95, og denne udgave, også kaldet isotop, er nummer 241. Det vil altså sige, at 95 af dem er protoner ud af de 241 kernepartikler. Lad os tage lidt af det væk, så vi lettere kan overskue det. Dette isotop af amerikum indeholder for mange protoner og neutroner, hvilket gør den for tung og dermed ustabil. Den udsender derfor en heliumpartikel for at opnå stabilitet. Vi fjerner nu de to tal her, for amerikum har mistet 4 kernepartikler. Kernen har nu mistet 2 neutroner og 2 protoner, så nu har atomet kun 237 kernepartikler og 93 protoner. Den hedder nu ikke længere amerikum, men neptunium. Lad os kigge lidt nærmere på heliumpartiklen. Heliumkernen er nu blevet til en alfapartikel. Den udleder ioniserende stråler. Nu har alfapartiklen så meget fart på, så den kan ionisere atomer omkring sig. Når alfapartiklen rammer ind i et atom, har den så meget energi, at den kan løsrive en elektron fra atomet. Dermed bliver atomet ioniseret, da den har mistet en elektron. Ion er et grundstof, der har afgivet eller modtaget en eller flere elektroner. Det vil altså sige, at dette atom nu er blevet til en ion. Altså kan den løsrive elektroner fra andre atomer. Når alfapartiklen har ramt ind i et andet atom, har den mistet sin kraft. Tilbage til neptunium. Som vi så før, udsendte amerikum en heliumpartikel, så den kunne opnå stabilitet. Men den er dog stadig ustabil. Den vil blive ved med at sende 2 protoner og 2 neutroner, altså en heliumpartikel, indtil den er stabil. Det vil den gøre, indtil den er stabil. På det tidspunkt hedder den bismut. Så den ioniserende stråling kommer altså fra den partikel, som blev udsendt fra et atom, som er for ustabil.